efter HG? Efter HG, der havde vi snakket lidt om, at vi er rigtig gode venner. Vi kunne godt tænke os at tage til Randers. Der er ret fedt. Men der skal være penge til det. Så ja, man kan altid tjene sorte penge ved at... Du har i hvert fald snakket om at være cookpige. Jeg tænker lidt at tage den på kontanthjælp til at starte med. Og så må vi se, om man kan lave noget sort. Hvis alt går galt, kan vi altid vælge os til Paradise eller Fangerne på Fortet, og så tage reklamepengene derfra. Ja, cool. Hvad kommer I til at savne mest ved HG? Det må være rostuerne og alle begivenhederne. Stjerne for en aften. Hvis I skulle vælge en sang, som skulle beskrive jeres gymnasietid, hvilken en skulle det så være? Det skulle nok være Spændt op til Lir. Spændt op til Lir, ja. Spændt op. Spændt op. Det har vi været alle 3 år i hvert fald. Yes. Til Lir. Okay, har I et bestemt HG-moment, I gerne vil dele med os? Ja. Da Morten han fik en skriftlig advarsel. Kæft, det var sjovt. Yes, okay. Ej, det var det. Det var det.